Derefter Louise Staffel, Jonas Mjørbækker og Henrik Nielsen, og derefter start nummer 11, Peter Kenner og Sundhøjs Nielsen. Det er meget vigtigt, at festen til koldet er lukket, fordi ellers kan jeg ikke lide. Måske. Har du ikke set noget? Jo, nej, det kunne jeg ikke. Det er fordi, det der nummer alt åbent. Sådan, og så skal der lukkes. Nu står vi også og står lidt andet. Det er